grandmutti, der hjælper dig, ikke? Nå. Nej, den der kan du ikke. De er så skarpe. De er så skarpe. Kom, grandmutti, hjælp dig. Op og gå. Sådan. Så går vi sådan her. Og et trin mere. Vi skal lytte til fuglen, ikke Max? Skal du sige hej til grandfar til? Ups, ja. Hej Max. Har du læst historie sammen med grandmutti? Hvad? Har du læst historie sammen med grandmutti? Ja, Det er grandmuttis. Det er grandmuttis. Ja. Skal vi gå herom og kigge? Okay? Okay. Se. Se, hvad grandmutti gør. Se, hvad grandmutti gør her. Sådan. Så kan man sidde her. Sådan. Er det Peter Pedal? Er det Peter Pedal? Hvad sker? Er det The Monkey? Er det monkey? Hvad laver The Monkey, Max? No. Ja. Vi har morpølser. Og flyver op i luften. Ja. Højt op i luften. You have to eat it. Men vi har Yeah, go ahead. Kan du høre duen? Musik?